Så de er her lige nu for at få lidt gode råd omkring, hvordan man håndterer en pingvin og skifter de her armbånd på dem, som vi er i gang med nu. Og så skal vi ellers bare have fanget dem og sat dem i transportkasserne, og så afsted mod giveskud. Lufferne godt ind, okay. Og så skal man ligesom have hovedet drejet lidt til side. Og så kan dyrlægen altså se, hvor blodårene er henne. Det, der er svært her, det er faktisk ikke at tage blodet. Ja, det er det, ellen laver. Ja, fordi hvis du ikke holder dem rigtigt, så har jeg ikke en chance. De er ret krigeriske, pingvinerne, og vi er gerne lidt gule og blå efter sådan en omgang her. De synes jo ikke, det er så sjovt at skulle blive håndteret på den måde her. Så det er overstået hurtigt, men vi kan alligevel nå at gøre lidt skade. I kører så myser farvel, så er det nu. Nej. Jeg har sagt, de har sagt. Ja, de har sagt.